PS3 for life. Bring it down, y'all. Lad mig fortælle dig, hvorfor Xbox 360 er noget gøjmøg. For det første på grund af den høje støj, der kommer når man spiller et spil. For det andet, den har bare ikke hvad der skal til. Den bliver overophedet som ækvator. Du kan bruge den som radiator hvis du vil. Du får brug for sparchips, for Xbox Live er langt fra gratis. Så spar på el, vand og gassen. For Xbox Live koster kassen, og dine spil bliver ridset. Det er derfor Xbox fortjener at blive disset. Microsoft har bare ikke styr på pisset. Og når systemet går i kage, nytter det ikke noget at ringe til kundeservice og klage. De siger, det er din egen skyld, og du kan ikke få dine penge tilbage. Enhver ved, det kun er et spørgsmål om tid, før din Xbox går ned med en rød dødsring, der er alt andet end alt for fed. For har du først set The Red Ring of Death, er det slut. Din konsol er kaput, og Bill Gates kan sutte for fanden. Xbox er jo lige til skraldespanden. Deres failure rate er tårnhøj, det er derfor Xbox 360 er noget gøjmøg. PS3, salgstallene stiger dag for dag. Folk er begyndt at forstå, at PlayStation er god smag. Men det er mere en god smag og flot design, for Sony PlayStation er helt sin egen. I modsætning til 360 er der ikke noget i vejen med det her system, jo. Der er ikke noget problem, jo. Spilkataloget til PS3 er et kapitel for sig. Der er altid en ny eksklusiv titel på vej. Indbygget Wi-Fi og Bluetooth blandt andet. Vi har Killzone 2, Metal Gear Solid 4 og Little Big Planet. At sige noget dårligt om PS3, det er ikke så let. Den afspiller Blu-rays, og det er gratis at spille på internet. PS3 er top of the pop som Elvis og John Mayer. Er du nede med PS3, er du ikke bare en gamer, du er en player. Den afspiller Blu-rays. Alle der fronter på PS3 må være true gays, og Bill Gates skal dø. Okay, der gik jeg måske over stregen, men alle fanboys må snart forstå, at PlayStation er en hver anden konsol overlegen.